til endnu et pressemøde her i statsministeriet. Det, jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der vil komme svære situationer nu for rigtig mange borgere, og der bliver brug for, at vi hjælper hinanden. Før jeg når til det, så vil jeg indlede med den situation, vi kigger ind i, og baggrunden herfor. Da vi stod her i går, var der 157 danskere, der var smittet med corona. I dag har vi 514 danskere, der er smittet. Antallet er mere end en tidobling siden mandag, hvor tallet var 35. Coronavirus spreder sig ekstremt hurtigt. Italien er lukket ned. På hospitaler mangler der respiratorer og personale. Jeg vil gerne understrege, at det ikke er et skræmmebillede. Det er ikke et fantasifuldt udtænkt fremtidsscenarie. Det er virkeligheden i et land, som de fleste af os kender, og hvor mange har været på ferie i et land i Europa i vores del af verden. Vi har som myndigheder, borgere og som land lige nu en opgave, der er vigtigere end alle andre. Vi skal undgå, at for mange danskere bliver smittet på én gang, som det er sket i Italien. Det går allerede hurtigt herhjemme. Det går for hurtigt nu. Og derfor intensiverer myndighederne indsatsen for at afbøde og forsinke smitten i Danmark. Jeg vil gerne igen understrege, at vi har en meget stor forpligtelse til især at hjælpe de svageste i vores samfund, dem der er mest sårbare over for sygdommen, mennesker med kronisk sygdom, kræftpatienter og ældre. Af hensyn til dem må smitten ikke sprede sig. Hvis mange bliver smittet, så kan kapaciteten på landets intensivafdelinger ikke følge med. Sundhedspersonale kan heller ikke følge med. Ikke kun fordi, at sygehusene kan blive overbelastet af kritisk syge mennesker, men også fordi en del af personalet selv kan blive smittet og blive sendt i karantæne. Det er den situation, og det er de situationer, vi skal gøre, hvad vi kan for at undgå. Vi har bevæget os nu videre mod den næste fase i epidemien, hvor smitten ikke kun kommer fra dem, der har været ude og rejse, men hvor vi også begynder at smitte hinanden her i Danmark. Og derfor skal vi tage stærkere midler i brug for at hindre smittespredningen. Det kan kun lykkes, hvis alle gør det. Og alles adfærd bliver helt afgørende. Og derfor må alle nu være klar over situationens alvor. Den sundhedsfaglige smitteanalyse er, at der er én ting, der virker imod smitten. Og det er, at vi mennesker ikke omgås hinanden for meget. Vi skal stå sammen, og vi skal passe på hinanden, men vi skal gøre det på en anden måde, end vi plejer. Vi plejer som danskere at søge fællesskabet ved at være tæt med hinanden. Nu skal vi stå sammen ved at holde afstand til hinanden. Og vi får brug for samfundssind, vi får brug for hjælpsomhed. Jeg vil gerne sige tak til alle borgere, virksomheder, frivillige organisationer, arrangører, alle der indtil nu har vist, at det er præcis det, vi har i Danmark, samfundssind. Og det får vi brug for i de kommende uger. Og det er vores klare overbevisning, at vi hellere skal handle i dag, end at fortryde i morgen. Vi skal sætte ind, hvor det virker, der hvor smitten spredes mest, og det er, hvor mennesker forsamler sig. Der hvor mange mennesker er samlet, daginstitutioner, skoler, uddannelsesinstitutioner, aktivitetstilbud, arrangementer, kollektiv trafik. Og derfor er det myndighedernes anbefaling, at vi lukker al unødvendig aktivitet ned på de områder i en periode. Vi anlægger med andre ord et forsigtighedsprincip. Og derfor tager myndighederne nu følgende skridt. Elever og studerende på alle uddannelsesinstitutioner sendes hjem nu og foreløbig 2 uger fra fredag. Elever og studerende på alle uddannelsesinstitutioner. Alle indendørs kulturinstitutioner, biblioteker, fritidstilbud med videre lukker nu
og forløbigt 2 uger fra fredag. Alle private institutioner, frivillige foreninger, trossamfund opfordres kraftigt til at gøre det samme. Alle offentlige ansatte, der ikke varetager kritiske funktioner, sendes hjem fra arbejde fra fredag og forløbigt 2 uger frem. Det vil ske på den måde, at offentlige arbejdsgiver opfordres kraftigt til at sende flest mulige medarbejdere hjem nu. Flere er allerede gået i gang. Alle offentlige ansatte, der varetager en kritisk funktion, skal blive på arbejde. Andre skal hjem. Dem, der bliver sendt hjem, skal selvfølgelig, så vidt det er muligt, arbejde hjemmefra. Men alle hjemsendte vil få løn i den offentlige sektor. Dem, der ikke kan sendes hjem, er blandt andet, og jeg siger blandt andet, personale i sundhedssektoren, ældresektoren, politi, mennesker, der arbejder med socialt udsatte. Og lige præcis jer har vi brug for mere end nogensinde i den kommende tid. Alle private arbejdsgivere opfordres kraftigt til at sikre, at flest muligt af jeres medarbejdere også kan arbejde hjemmefra. At der afspaceres og afholdes ferie om muligt. Vi skal minimere aktiviteten i samfundet mest muligt, men uden at sætte Danmark i stå. Og vi skal ikke kaste Danmark ud i en økonomisk krise. Så vi vælger ændringer i den offentlige sektor for at understøtte, at den private sektor kan fortsætte bedst muligt i længst mulig tid. Og alle vi andre skal selvfølgelig kunne købe varer i butikkerne, der skal produceres, der skal transporteres og der skal sælges. Og jeg vil gerne understrege, at vi står ikke i en fødevarekrise. Der er ingen grund til at hamstre hverken rugbrød eller toiletpapir. Heller ikke i morgen. Der kommer mere. Alle skoler og dagtilbud lukkes fra på mandag og 2 uger frem. Og jeg vil opfordre alle forældre og familier, der allerede fra i morgen kan holde børnene hjemme, til at gøre det. Så vi får en gradvis indfasning. Hvordan skal børnefamilierne klare det her? Først og fremmest skal vi hjælpe hinanden. Og jeg vil opfordre til, at familierne allerede nu taler med hinanden om, hvordan man måske kan arbejde forskudt, indrette sig på mest fleksibel måde. Naboer, venner, familie bliver nødt til at hjælpe hinanden, og også hjælpe med at passe hinandens børn. Skoler og institutioner vil blive holdt åben til de forældre, der ikke kan finde en anden løsning. Og vil også blive holdt åben til børn af de forældre, der ikke kan finde en løsning, og som varetager en af de kritiske funktioner i vores samfund. Hvis man ikke har andre muligheder, og vi lever jo i meget forskellige familiesituationer, jeg tænker her også på nogle af vores enlige forsørgere, så møder man op med sit barn, og så finder vi en løsning på det ude på den enkelte skole og i den enkelte daginstitution. Det er ikke farligt at gå i skole, men der er en smitterisiko, når mange børn er samlet. Og der vil også komme ordninger for de forældre, som jeg sagde før, der bliver nødt til at møde ind på arbejde, fordi man varetager en af de kritiske funktioner. Alt det her, kan jeg lige så godt sige nu, kommer ikke til at være på plads fra dag 1. Og derfor appellerer jeg allerede nu også til tålmodighed. Det er store forandringer, vi kigger ind i. Det næste, jeg vil fremhæve, det er, at vi skal begrænse anvendelsen af den kollektive trafik. Vi er i gang med, at udbyderne tager de nødvendige initiativer til at sikre, at passagererne ikke står for tæt. Det er begyndt at virke, det har vi kunne se i dag. Nu kommer der yderligere til. Der indføres pladsbilletkrav hos DSB på alle afgange på regional, intercity og lyntog. Sygehuse og plejehjem opfordres til at begrænse besøgende med øjeblikkelig virkning, og det er vigtigt, at alle pårørende respekterer det. Myndighederne har på et tidligere tidspunkt opfordret til, at man ikke samles mere end 1.000 mennesker.
Nu lyder opfordringen herfra til, at man ikke samler flere end 100 mennesker indendørs. Og til, at natklubber, diskoteker, værtshuse med videre holder lukket i en periode. Vi har ikke hjemmel til at forbyde det, som lovgivningen er i dag, men vi kommer til at bede Folketinget om at vedtage hastelovgivning allerede i morgen. Og fra starten af næste uge udstedes der derfor et egentligt forbud. Alle de drastiske ting, jeg her har nævnt, betyder, at vi danskere kommer til at se mindre til hinanden i de kommende uger. I første omgang 2 uger. Derudover indskærper Udenrigsministeriet igen rejsevejledningerne. Der er allerede en række lande og områder, man ikke skal rejse til. Det er Norditalien, Iran samt en række specifikke områder i Kina, Sydkorea og Østrig. Nu bliver en række lande og regioner tilføjet listen. Derudover overvejer vi også i regeringen muligheden for at indføre yderligere restriktioner ved indrejse til Danmark. Det kan f.eks. være tvungen helbredsundersøgelse, før man kan komme ind i Danmark. Alt det her tilsammen kommer til at få kæmpe konsekvenser. Kæmpe konsekvenser. Men vores vurdering er, at alternativet kan blive langt værre. Det håber jeg, der vil være forståelse for. Det føler jeg mig nu også overbevist om, at der vil være forståelse for. Under normale omstændigheder, der vil en regering ikke fremlægge så indgribende meldinger og foranstaltninger, uden at have alle løsninger klar for de mange berørte danskere. Men vi står i en ekstraordinær situation. Og jeg vil sige fuldstændig ærligt til jer alle sammen, det her kommer til at rejse mange spørgsmål, relevante spørgsmål, og hverken jeg eller myndighederne kommer til at kunne svare på dem alle sammen endnu. Jeg vil også sige helt ærligt, at vi kommer ikke igennem det her som land, uden at det har omkostninger. Virksomheder kommer til at opleve tab. Der er nogen, der vil komme til at miste deres arbejde, desværre. Regeringen vil fortsat gøre, hvad vi kan for at afbøde konsekvenserne både for virksomheder og lønmodtagere. Og vi er i dialog, tæt dialog med arbejdsmarkedsparter om, hvordan vi gør det bedst. Jeg vil derudover kraftigt opfordre alle sårbare borgere til at blive hjemme. Dem, som corona kan ramme særligt hårdt. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Jeg siger det igen i aften. Alle, der er raske og ikke selv føler sig udsatte, vi har et kæmpe ansvar for de mest udsatte i vores samfund. Og jeg hører mange steder fra om måder at organisere sig på. Naboen køber ind, man laver mad til hinanden, man holder øje og er opmærksom. Lad os nu vise, at vi kan det alle sammen, når det for alvor gælder, og det er der, vi er. Rigtig mange mennesker udviser et fantastisk samfundssind. Det skal I blive ved med at gøre, for det er det, der fungerer. Og meget af løsningen på det, vi står overfor, hviler på danskernes skuldre. Jeg vil også gerne sige tak for et godt samarbejde med Folketingets partier. Jeg har igen her til aften holdt møde med alle partiledere og Folketingets formand om hastelovgivning på en række områder. Der er fuld opbakning til, at vi går i gang med det for at sikre, at vi har de nødvendige redskaber, for eksempel på epidemilov og anden lovgivning. Til sidst vil jeg også nævne, at jeg har gået min egen kalender igennem. Jeg vil ikke selv deltage i udadvendte aktiviteter i de næste 14 dage, og det samme kommer til at gælde for regeringens ministre. Når vi holder møder i statsministeriet nu, så sidder vi kun på hver anden stol, præcis som her ved pressemødet. Det er måske små ting, men det er også summen af de små ting, der er en del af løsningen. Og nu har jeg talt om nogle af de små ting. Det, jeg beder danskerne om, samlet set i dag, sammen med myndighederne, er store ting. Indgribende. Vi gør det, fordi vi forventer, at det har effekt. Vi skal ikke gå i panik, men vi skal hjælpe hinanden, vise overskud, tænke på andre, særligt på dem, der er udsatte. Jeg vil også gerne allerede nu takke alle de medarbejdere i sundhedsvæsenet, som er i gang med at yde en kæmpe indsats.
både den indsats, vi allerede har set, men i lige så høj grad den indsats, vi får behov for i den kommende tid. Jeg ved godt, det her er en lang indledning på et pressemøde. Det er store forandringer, vi kommer til at se, og jeg tror, vi skal være ærlige over for hinanden og sige, at det bliver hårdt. Situationen kommer til at stille store krav til os alle sammen, og det kommer selvfølgelig til især at stille store krav til sundhedspersonale ude på intensivafdelinger, højrisikostuer og dem, der er i kontakt med dem, der måtte blive patienter. Vi får meget, meget brug for jer i den kommende tid. Jeg vil også sige til hele den danske befolkning, at vi står på ubetrådt land i den situation, vi står i. Vi har ikke prøvet det før. Kommer vi til at begå fejl? Ja, det gør vi. Kommer jeg til at begå fejl som statsminister? Ja, det gør jeg. Og vi kommer til i en række samling også at bede om tålmodighed. Vi kan ikke svare på alle spørgsmål nu. Vi bestræber os på at svare på alle spørgsmål, så hurtigt det overhovedet kan lade sig gøre. Og derfor vil der også i morgen være pressemøde med en række ressortministre, hvor det vil være mulighed for at stille de mange opklarende og også mere tekniske spørgsmål, som jeg ved kommer til at være fra mange sider. Og allerede i dag kan jeg nok også varsko om, at selvom det her er de mest indgribende foranstaltninger, der er truffet endnu, hvad angår coronavirus, så betragter vi det herfra ikke som en udtømmende liste, og det betyder, at der kan komme yderligere initiativer. Vi er der nu, hvor vi skal gøre alt, hvad vi kan for at passe på Danmark, og det håber jeg på alles store opbakning til. Og så giver jeg i første omgang ordet videre til sundhedsministeren. Ja, tak for det. Jeg vil give en status på, først på situationen i vores sundhedsvæsen. Vi har som sagt 514 bekræftede smittede nu her. Men man skal gøre sig klart, der er et betydeligt mørketal også. Af de 514 bekræftede smittede, der har vi 10, der i øjeblikket er indlagt, og vi har 2 af dem, som er indlagt i en kritisk tilstand, altså på intensivafdelinger. Og det tal i Danmark, det er steget de seneste dage på en måde, således at Danmark nu indtager pladsen som det land i Europa, hvor vi har set den mest dramatiske stigning i antallet af nye smittede. Derfor kan vi konstatere nu, at vi er ved foden af epidemien. Coronavirus er sået i vores samfund. Og derfor er det, vi gør nu, helt afgørende i forhold til, hvordan udviklingen vil være i de kommende uger og måneder. Og nu vil jeg vise de her to grafer. Vi har to muligheder, to scenarier her i Danmark. Her. Den ene scenarie, det er et stejl stigning af smitten. Vi har startet med at se en stejl stigning. Hvis denne stejle stigning vil fortsætte, så vil jo stigningen i antal smittede fortsætte her, og det vil sige, at den vil bryde igennem sundhedsvæsenets normale kapacitet. Hvad vil det betyde? Det vil betyde jo, at kræftafdelinger, hjerteafdelinger, lungemedicinske afdelinger, børneafdelinger vil blive lagt ned og vil ikke kunne udføre den vigtige opgave, som der udføres. Derfor er det helt afgørende, at det vi gør, det er, at vi får skubbet til smitten, så vi når over i det grønne scenarie, den anden kurve her, hvor vi altså med de foranstaltninger, der nu indføres fra myndighedernes side, men også de foranstaltninger, som hver eneste dansker indfører i sit eget liv, at vi ikke har den drastiske stigning, men kommer over i et scenarie, i det grønne scenarie. Det vil stadigvæk lægge pres på sundhedsvæsenet. Det vil stadigvæk være en alvorlig situation. Men gør vi det her, kan vi undgå det, man har set i det italienske sundhedsvæsen. Og det er så alvorligt, man skal gøre sig klart, det er. Vi har i Danmark en sundhedskrise. Det er os selv, der afgør, hvordan vi kommer igennem den sundhedskrise. Og selvom der har været pressemøde tidligere i dag, så giver jeg selvfølgelig også ord videre til dig, Søren Brostrøm fra Sundhedsstyrelsen. Tak. Der er ingen tvivl om, det er en meget alvorlig situation med covid-udbruddet. Ikke kun i Danmark, men i hele verden. Det er blot 2 måneder siden, at vi fik navn på den nye virus, som var årsagen til udbruddet i Kina. Og nu står vi så her med en meget, meget hurtig stigende antal smittede i Danmark. Vi ser smitten i rigtig, rigtig mange lande i verden, og vi ser epidemien bide sig fast i flere og flere kontinenter. Så det er ikke kun en trussel mod Danmark, det er også en trussel mod verdenssundheden. Det er også derfor, at Verdenssundhedsorganisationen, WHO, i dag har erklæret covid-19 som en pandemi. Det er ikke særlig tit, at der bliver erklæret en pandemi i verden.
Det er sket få gange de sidste 100 år, senest for 10 år siden med den store influenza-pandemi i 2009, og så ellers tilbage i 50'erne og 60'erne og den spanske syge i 1918. Så det skal man ikke tage let på, og det gør vi heller ikke fra sundhedsmyndighedernes side i Danmark. Og det er bestemt også alvorligt i Danmark. Vi har set en meget, meget hurtig stigning i antallet af smittede i Danmark. Vi begynder at se smittespredning i det danske samfund, og vi begynder også at se, at der er syge, svært syge i Danmark, som er indlagt på vores sygehuse, og som skal have intensiv behandling. Og det vil vi forvente at se, også i de kommende dage og uger. Derfor skal vi selvfølgelig også fokusere sundhedsvæsenets ressourcer på dem, der har mest behov, og vi skal ruste vores sundhedsvæsen, sådan at vi kan være klar til at håndtere den udvikling, vi ser. Vi ændrer derfor strategi i forhold til sundhedsvæsenets indsats. Vi har tidligere haft det, vi kalder en inddæmningsstrategi, hvor vores hovedfokus har været på meget intensiv opsporing af de smittede. Vi har spurgt folk, hvor kommer du fra, hvilket land har du været i, og så har vi testet dem, også selvom de kun havde få symptomer. Det er den rigtige strategi, så længe man kan isolere smitten til enkelte lande og udpege nogle højrisikoområder. Så har vi brugt en del ressourcer på nogen, der ikke er særlig syge, og som ikke skal indlægges på sygehuset, men det har vi gjort for at kunne isolere dem og kontaktopspore og karantænesætte. Men i en situation, hvor vi ser en udvikling i Danmark, og vi ser flere og flere, der er smittet i Danmark, så giver det ikke mening at spørge, hvor kommer du fra for at blive testet, fordi man bliver smittet i Danmark. Derfor skal vi skifte vores strategi og vores indsats i sundhedsvæsenet, så vi fokuserer på dem, der har allermest behov. Så det vil sige, at vi fremover, vi forlader ikke alle de gode indsatser i forhold til at forebygge smitte og forebygge kontakt og alle de ting, som regeringen har fremlagt her, som vil dæmme op for smittespredning i samfundet. Men vi fokuserer sundhedsvæsenets indsatser på at finde de mest syge. Så fra i morgen udsteder vi en ny retningslinje, og vi sender information til borgerne, hvor fremover så spørger vi ikke, hvor du er kommet fra, og så tester vi dig, selvom du kun har beskedne symptomer. Fremover så spørger vi, hvor syg er du? Og så siger vi stadigvæk, man skal ringe til lægen, man skal ikke gå ned i venteværelset, og så vil vi over telefonen visitere dem, der har mest behov for at komme på sygehus, og dem tester vi for corona, sådan at vi kan finde de rigtige, håndtere dem i isolation, forhindre smitte i sygehusvæsenet og bruge vores kapacitet bedst muligt. Til de øvrige, som har svær forkølelse, feber, hoste, der siger vi, bliv hjemme. Du har ikke behov for at blive testet for corona, for der er ikke nogen konsekvens. Du skal blive hjemme, så vi forebygger smittespredning. Det vil være vores budskab, og det er klart, at vi så samtidig vil have et meget stort fokus på at beskytte de ældre og de sårbare i sundhedsvæsenet, i ældreplejen, og vi vil have et meget stort fokus på at beskytte medarbejderne i sundhedsvæsenet og i ældreplejen. Samtidig så åbner vi også sundhedsvæsenet op, hvor indtil nu har vi håndteret det her på 6 sygehuse i Danmark. Vi åbner op for i morgen for, at patienter med covid-19 kan modtages og indlægges på alle akutsygehuse i Danmark. Vi har brug for at have tilgængeligheden i hele landet. Vi har brug for at have hele kapaciteten i sygehuset. Og så vil vi bruge vores almindelige visitationsmekanismer til at sørge for, at de allermest syge selvfølgelig kommer hen på de sygehuse, der kan tilbyde behandling. Og så endelig så er vi allerede godt i gang med at få indstillet vores intensiv kapacitet, så vi kan klare den byrde, som vi ser frem i. Tak. Tak for det, Torbjørn Fogh. Jeg tror, jeg vil starte med at sige, som statsministeren flere gange har sagt, vi har et fælles ansvar over for de svækkede og sårbare i vores samfund. Og det gælder også, selvom vi ikke selv tilhører den gruppe. Derfor skal der vises ansvarlighed i den nuværende situation af hele befolkningen, og ikke kun af dem, som med god ret sidder derude og frygter den her sygdom. Vi ved godt i politiet, at der er mange, der ikke frygter den, men der er nogen, der med god ret frygter den. Vi bliver nødt til at vise ansvarlighed for at beskytte de mennesker i vores samfund, som det drejer sig om. Derfor bliver vi nødt til at stå sammen, og det gør vi ved ikke at samles. Det kan forekomme paradoksalt, at man står sammen ved ikke at samles, men det er ikke desto mindre det, som det handler om. Når der bliver spredt smitte på et sted som Søpavillonen i København, så berører det rigtig mange mennesker. Det berører rigtig mange familier. Nu strammer vi og opfordrer kraftigt til ikke at samles over 100 mennesker, og det vil blive fyldt op med konsekvens og håndhævelse. Det er vigtigt, det her. Det handler om mere end dig selv. Det handler om samfundet. Jeg vil også gerne sige, at politiets beredskab er stærkt. Samfundets beredskab er stærkt. Danmark har et stærkt krisestyringsberedskab. Vi skal nok sørge for, at der er det til rådighed, som skal bruges.
både i sundhedsvæsenet og i samfundet i øvrigt. Det er ikke den enkelte borgers ansvar at sørge for, at man har, det skal bruges. Det sørger vi for, det sørger myndighederne for, gennem det statslige krisestyringsberedskab. Den enkelte borger behøver ikke foretage sig noget i den henseende. Krisestyringsberedskabet skal holde samfundets forsyningslinjer åbne, og det vil vi selvfølgelig arbejde rigtig hårdt på. Derfor handler det selvfølgelig om at tage den her situation alvorligt, men også om at tage det roligt. Myndighederne er i tæt kontakt. Vi arbejder tæt sammen på tværs af alle sektorer, forsyning, sundhed, forsvar, politi, brand osv., for at sørge for at bringe os alle sammen igennem den situation, vi står i. Det ved vi vil lykkes, men det kommer til at kræve nogle ofre af os alle sammen, som statsministeren startede med at sige. Tak. Og så slutter vi af på rejsevejledningerne. Ja, tak for det. Vi har gentagne gange over de seneste uger ændret vores rejsevejledninger og sagt, at det eneste billede, vi kiggede ind i, det var, at vi ville yderligere skærpe dem løbende. Og i dag er ingen undtagelse. De områder, vi i dag også går ud og siger, at man skal lade være med at rejse til, er store områder i Tyskland, i det sydlige Tyskland, Bayern og Nordrhein-Westfalen, to store meget tyske delstater. De områder i Frankrig, Korsika, Alsace og nogle mindre områder omkring Paris. Så er det et område i Schweiz, der grænser op til Østrig. Vi lagde tidligere på ugen Ischgl i særlig kategori, og man kan stå på ski ind over grænsen, så nu ser vi også smitte derfra. Og så tager vi Tyrkiet, Thailand og Egypten og siger, at vi fraråder alle ikke nødvendige rejser. Det er ikke fordi, der er stor smitte der, men det er fordi sundhedssystemerne er svage, og der er en risiko for, at vi i løbet af kort tid ser, at man ikke kan blive behandlet, skulle man få smitte i de her lande. Endelig så er der lande, der indfører restriktioner mod os. Det begyndte tidligere på ugen, nu er der flere, Vietnam og Indien. Og derfor så siger vi også, lad være med at tage det, du kan simpelthen ikke komme ind i landet, så bliv også hjemme herfra. Og endelig så lægger vi hele Tyrol, siger vi, hold jer fuldstændig væk fra Tyrol. Dem, der er dernede, skal se at komme hjem. Vi bringer masser af smitte hjem åbenbart fra de skisportsteder dernede. Så det skal vi skal holde op med at tage derned. Når vi gør det her, så er det ud fra et forsigtighedsprincip. Det har vi sagt længe, og de faktorer, der gør, at vi løbende ændrer rejsevejledningen, det er smittetallene. Det er især de europæiske lande. Vi har nu de fire store vesteuropæiske lande, har vi indført rejserestriktioner over, for det er helt uhørt. Det har vi aldrig set tidligere. Så er der lokale restriktioner, som sagt, Vietnam, Indien. Og så er der altså de her svagere sundhedssystemer i lande, hvor der er mange danskere, der rejser. Der er mange lande, der har svage sundhedssystemer, hvor der ikke er ret mange danskere. Det behøver vi ikke være så bekymret for. Men de steder, hvor der er mange danskere ude, og hvor sundhedssystemerne ikke er stærke, det er dem, vi så også nu sætter vejledningen op på og siger, at man skal blive hjemme. Og så kommer vi også i dag med en særlig opfordring til de grupper, som er borgere, som er særligt udsatte på deres egen sundhed, og siger, I skal nok ikke rejse. Det er ikke nogen god idé at rejse, hvis man er svækket på helbredet, eller er i de her særlige risikogrupper, fordi når man rejser, så er man uvilkårligt mere udsat, end hvis man bliver hjemme i sin egen bolig. I skal simpelthen passe på jer selv. Og så, som jeg har sagt flere gange over de seneste dage, det her det bliver ikke sidste gang, vi kommer til at tilpasse vores rejsevejledninger. Når vi gør det, som sagt, der er risiko ved at rejse. Det har der altid været. I øjeblikket er der mere. Man kan tage smitte med hjem, og det er det, vi har set indtil nu. Alt det, vi ser i Danmark, det er folk, der var ude at rejse og tage smitte med hjem. Men vi kan også begynde at bringe smitte med ud i verden nu. Det skal vi for alt i verden undgå. Og så på grund af restriktioner, så ser vi løbende nu, at der er danskere, der strander rundt omkring i verden. Nogle synes, det er sjovt, de fleste synes det ikke, så det skal man tænke over. Og så er der altså rigtig mange lande, der ligesom også indfører restriktioner på lokale rejser. Man kan nærmest ikke komme ud og spise i Italien, så det skal man også tænke over. Derfor siger vi, tænk dig rigtig, rigtig godt om, når du skal ud og rejse. Nogle steder siger vi, rejs overhovedet ikke, og resten skal man virkelig tænke sig om. Vi har en farveskala, og for den del af verden, hvor vi ikke allerede siger, lad være med at rejse, den er meget mørkegul nu. Tænk jer virkelig, virkelig godt om, hvis I vil ud og rejse over de næste uger, måneder. Tak.